Jeg troede, du var traktør. Til kameraet, inden vi kører. Ja. Tak for i år. Hold lige se, hvor frisk han ser ud. Okay. Godt. Jeg tjekker lige, hvad jeg har nummer til med, triller. Hvad vej skal jeg? Vi skal trykke den vej, det er den forkerte. Skoven er sgu da der. Vi skal ned ad bakken, og så op ad bakken. Ned ad bakken, den er jeg med på. Vi ses. Ja, måske. God tur hjem. Skal vi starte tid nu? God tur hjem. Han har fået jo. Han kom med fordi op og kom foran og fik sig ildebrand. Det kan jeg jo. Den så, hvad de spiller nu heroppe. De var med at tænke. Åh ja, kom nu. Han var Jeg glæder mig. Nå, råber det. Så længe om efter at komme ind. Er min hånd, jeg har lige sådan skøj. Jeg tror, jeg har vist, så det kommer hævagt og sådan noget. Det kan også komme op. Kommer herop. Okay. Jo, Johannes sagde lige på samme start af vores sikkerhedsmøde. Hvis der sker noget med brand, så er det ikke en arbejdsskade. Hold da, Frank! Er du færdig, Frank? Op på den høje sving! Har du været rundt, Frank? På den høje sving! Vi ses, Frank! Skål, Frank! Det skal ikke være ondt ved at med den stakkels mand. 5 minutter. Ja, ja. Ja, far, jeg kan have sådan en djævel ligesom i Tour de France. Det er en anden dag, men det er ikke. Ja, det er Brian, du har altså navn til. Undskyld. Og nu op bag stærk. Den lige lavere her. Og så Frank. Det er anden gang, han er i dag. Det er lige der, han kan gøre. Er der nogen, der har en flaske koldt vand? Jeg har en kold bajer, hvis det er. Det var sidste gang, Frank tog af. Kom så! Jeg har den på, giv gas! Det er god, Frank. Det er de også, er det ikke? Har vi rundt til det? Nu kommer vi jo ned ad bakken her, han lige om ganske forstræk, så skynd jeg ned og se. Det er der, han kører i åen. Okay, det er til nogen. Ej, jeg kan godt lide... Flot, Frank! Frank! Kom nu! Du er lige der her! Man er ved at være træt, vi kan se det! Ja, Frank! Må han bag grej. Ja! Jeg synes, det bliver travlt hver dag. Yay! Kom der! The king of the hill. Det skal være fuld fart på. Hvad så, Frank? Du har ham! Frank, det tager altid for lang tid, hvis man rundt om her. Det kan nok gå lidt hurtigt. er helt sikker på, at jeg synes, du bare skal holde dig på hæften. 100 meter ned ad. Vi skal den vej frem. Ja, selvfølgelig det. Du skal han opad. Ja. Det er ikke der opad. Den vej der er så 100 meter hen. 1,5 meter hen. Okay.
Han sagde selv, at han kunne gøre på en halv time. 35. Ørnen fra Herning, det Jeg er var ud til vejen igen, der hvor I kom op, så var færdig. Nej, bare ud Nu til skal han bare være herfra. Han er snart færdig. Han har stået knækket af. Ja, det er han faktisk snart. Nej, du er snart færdig. Nej, jeg skal bare lige heroppe, og så ned til morgen. Han nok starter for hårdt ud, måske. Han når han, det her, det er bare fuld gas. At han starter alt for hårdt ud. Lars, han er sat. Han er færdig. Du har ham. Nu er jeg næsten i bakken. Kom, kom. Yes! Nu går jeg næsten ned af resten af vejen. Næsten. Lige deroppe. Nu går jeg ned her. En fighter. Det vil jeg også sige. Kom så. Du har ham. Du vandt! Han er meget bagefter, han er helt sat! Du tog ham på det sidste, godt planlagt! Han er færdig. Du må hellere hælde øl på ham. Ja, held øl på for staten. Giv dig en skala fra 1 til 10. Hvor træt er du nu? 12. Godt kæmpet, Frank. Er du sikker? Han er færdig. Giv dig jo en cigaret til ham. Ja, du har en små, Frank. Er der en, der kan sende en smøg til ham for helvede? Nej. Sikker? Ja. Du er flot klar, at du kommer rundt, Frank. Ja, helt bestemt.